Og du har det godt her på Sølund? Jeg har det dejligt på Sølund. Ja. Der er ikke noget i vejen. Du er godt tilfreds. Op, ja. Er du klar? Ja. Du er født klar? Så klar, som jeg kan blive. I er så pæne. Jeg er gode, der er pæne. Nu er I så. Ja, for fanden. Mit første minde med Palle, det var, da jeg som 12-13-årig skrev til alle danske skuespillere for at få billeder og autografer. Og der bandt også Palle Hul. Og der fik jeg så sådan en rigtig fin hilsen fra ham her, som jeg blev meget glad for. Og så ville skæbnen så, at jeg 12 år senere flyttede til København og ude og løbe en tur en dag. Og der mødte jeg så Palle Hul og kommer til at tale med ham. Og så lige fra den dag, så har vi bare snakket sammen og blevet venner. Goddag, herr Hul. Det siger jeg. Er I klar? Har du glemt vores aftale? Ja, det er da mig. Du skulle se mig spille teater. Er det i dag? Ja. Klokken hvad? Klokken nu. Vi skal køre nu. Nå, så skal jeg bare have en frække på. Det kan du tro, du må. Skal vi gøre det nu af? Ja. Hvor skal vi så hen? Ja, vi skal op og hente din frække. Ja, hvornår kommer jeg hjem? Omkring klokken 7:30. Nå. Og jeg skal nok køre dig hjem igen, Palle. Det vil jeg fandme love, du. Skal jeg nok. Er du sminket? Ja, kan du se det? Nej. Nej, jo. Og du har det godt her på Sølund? Jeg har det dejligt på Sølund. Ja. Der er ikke noget i vejen. Du er godt tilfreds. Ja, godt nok. Og du kan styre den? Det eneste, jeg ikke bryder mig om, det er, at de kommer om morgenen og stikker os med syle i øjnene. Gør de det? Ja, ja, hver morgen. Hvorfor gør de det? For at jeg skulle få, at vi skal vågne. Nå, så nå. Ja. Den var god nok. Den er god, den er dårlig. Er det her, Palle Hul bor? Han er jo en festlig rar fyr. Og så er han jo så teaterinteresseret. Og det er jo mig til glæde jo, ikke? Han elsker jo teatrets verden. Ja, det gør jeg nemlig. Ja. Ja, det er jo dejligt, ikke? Også fordi, Palle, du har jo ikke... Altså, der er jo ikke så mange af din generation tilbage. Det generation. Det generation. Ja. Din generation. Ja. Der er jo ikke så mange tilbage, så du har jo ikke så mange at snakke med om gamle dage. Nej, det er alle de ældre skuespillere, de er jo døde for mange år siden. Ja, det er de vel. Ja. Ja, det er de vel. Paul Reumert og Paul Reichardt. Ja, dem alle sammen. Ja. Ja, Reumert, det er utroligt nok, at han er død. Det havde vi aldrig troet. Det havde jeg aldrig troet, aldrig. At den mand kunne dø. Nej. Er det en frakke? Det er en tro frakke. Ja, det er fandme. Det er en lurkald. Det er en lurkald frakke. Er det det? Ja. Det kalder jeg den i hvert fald. Jeg kan sgu hverken finde tur eller rå. Sådan. Ja, vi har ikke. Skal vi tage hatten på? Ja, vi skal have den på. Ja. Sådan. Er du klar? Ja. Du er født klar? Så klar, som jeg kan blive. Hvad så? Går vi. Så kører vi til Valby. Ja. Ja. Valby. Valby. Så går vi ud og ser teater. Åh, for sand, ja. Det må være. Hvad går vi nu? Nu kører vi ned på stuen. Ja. Eller skal vi køre på 6. afdeling? Med det samme? Nej, det vi venter. Vi venter. Ja. Du er sminket? Jeg er sminket i dag. Øj, for sand. Alle. Det er for din skyld. Det er godt. Nå, jo. Ja, hvorfor ikke? Hvor ser det er jo teatersminket. Ja, det er sådan ud. Det er jeg aldrig vidst. Ja. Det er jeg aldrig vidst. Jeg har aldrig vidst. Jeg mener, han er jo så ubetydelig, så jeg kan roligt tage ham med. Det er jo altid af mig, der skinner, ikke? Kan du noget imod det? Nej, Palle. Ja, det var sjovt. Ja, vi har det hyggeligt, når vi tager ud, ikke? Ja, ja. Og vi har været i zoologisk have. Ja, ja, men og der var isbjørn, kan du huske isbjørn? Ja, og jeg fik lov at komme ud igen. Ja, det havde vi ikke troet jo. Der var lige det med æbleburet, ikke? Ja, ja, ja. Ja. Men der var vi inde og sige dag til isbjørnen. Ja. Og du ville jo gerne have haft isbjørnen med hjem. Jamen, de ville ikke, de idioter her. De sagde, nej, hvor skal den være? Det var den, der finder ud af selv. Ikke? Ja, og vi har været i Tivoli. Ja. Spist i grøften. I grøften, der faldt vi i grøften, må man sige. In the dig, ja.
Og vi har været i teatermuseet. Det har vi, men der hænger jeg ikke endnu. Nej, det gør du ikke. Nej, det vil være lidt endnu. Det er bare nogle år, før du kommer til at hænge der. Ja, jeg tror da. Er kongen i skuespiller klar til at køre ind og se teater? Fuldstændig klar. Fuldstændig klar? Ja, gud bedre det. Ja. Så kører vi. Okay. Jeg lukker døren. Ja, gør det. Pas nu på at køre igennem søgeren, ikke? At der ikke sker noget her. Og du har det godt, Palle? Ja, ikke så længe jeg sidder her, men ellers har jeg sgu meget godt. Oj. Du kunne da godt komme op på scenen igen og spille. Nej, tak. Ikke mere. Du har spillet teater også? Rigeligt. For mange år siden, der havde vi pest i byen. Ja. Og det døde som fluer. Og så lavede de en assisterende kirkekor. Okay. Som skulle assistere de andre kirkekor. Og det blev til assistens. Ja. Nu ved du det. Ja. H.C. Andersen ligger jo derinde. Ja, det gør blandt andet, ja. Så, Palle. Det var dejligt, hva'? Så kom vi til Valby. Til Valby. Op med dig. Op med dig, Palle. Ja, nu vil jeg have den. Hold på hatten, det blæser. Ja, hold på hatten. Ja. Det så går vi ind og... Der er pip her. Ja, fugle pip. Her er sgu pip. Nej, for her. Ja, hvad var det, jeg siger, hvad? Ej, hvor pip. Jeg bliver det mørkt. Venskab har jo ikke nogen alder. Skønt, han er næsten 70 år ældre end jeg er. Men det her med bare at kunne tage hen og snakke, og vi kan snakke om gamle dage, vi kan snakke nu, hvad der er sket i dag, ja. Politik og teater, men specielt han snakker om gamle dage og de her store skuespillere, han har mødt, og ja. Noget godt sladder med, hvordan de var, de her store skuespillere, som jeg også har set op til i mange år, men selvfølgelig som er død før min tid. Ja. Så jeg får så utrolig meget viden, og så er han så positiv at komme og besøge. Han er et livstykke, og jeg har aldrig hørt Palle sur eller tvær eller noget som helst. Ja, du er altid så glad og sikke en dejlig dag, siger du altid. Og det du er sgu da også. Det var jo dejligt, var det godt nok? Ja, det var fint. Hvor går du hen nu? Ja, jeg skal lige rydde lidt op, men jeg kører hjem lige om lidt jo. Jeg gør det lidt, for der ikke er nogen andre, der gør det. Jo, de kører med. Jamen, så tager jeg det. Er jo lidt, du kunne nok følge med. Oh, ja, det er jo et ungdomsstykke. Ja, det er da meget festligt. Det var lidt mærkeligt. Så må I spille jo udmærket. Ja, det var godt, Palle. Der var ikke noget vand med det, du. Nej, nu skal jeg lige hilse på. Du klemte jo på, ikke? Ja, det synes jeg da. I er så pæne. Ja, gud, vi er pæne. Gud, så. Ja, for fanden. Det er jo flot, tak. Ja, skal du have, du. Hvad synes du, Palle, hvis du skal være helt ærlig? Sådan, for det er jo et lidt specielt stykke. Jo, det var meget specielt, men jeg interesserede mig da, og det er da det væsentlige, ikke? Og du kunne nok forstå det? Ja, tror jeg nok. Du tror nok? Ja, på siden. Ja. Når jeg kan forstå Shakespeare, kan jeg også forstå det her. Ja. Det var god, ikke? Vi snakker ikke højt nok, måske, var det? Nej, det var det væsentlige, jeg ville sige. Ja. I må godt op med det. Ja. Kan I høre? Ja. Vi skal tage det højt, fordi... Der sker det, hvis folk ikke rigtig kan høre, hvad I siger, så gider de ikke. Så den skal jeg lige... Ja. Er det i orden? Det er i orden, Palle. Ja! Sådan. Det er godt, Palle. Man skal have orsjern. Det må I love mig næste gang, ikke? Ja. Men jeg var glad for, at du kom og så mig i hvert fald. Det var da dejligt, du så dig. Så mig og de andre. Ja, hele holdet. Jamen, hvor er jeg nu? Ja, du er stadigvæk i Valby, tror jeg nok. I Valby? Ja. Hvordan kommer jeg dog hjem? Jeg kører dig hjem lige om lidt, Palle. Jeg er ikke travlt. Hvor langt er vi fra der, hvor jeg bor? 10 minutter i bil. Åh, gudskelov. Og hvis du ikke er sød, så skal du gå, så tager det 2 dage. Ja, det er da i orden. Er det i orden? Jeg er jo stok med. Ja, det har du. Jamen, jeg synes, det var en dejlig dag. Så skal vi ud her. Ja, hvad gør vi så? Det blæser. Ja, kommer der en bil her? Ja. Ja, det er godt.